Hej alle sammen, velkommen til den her video. Som I kan huske i min sidste unboxing video, så unboxede jeg den her lækre mus. Venom mus. Og jeg har to af dem. Og jeg sagde, at jeg ville lave en giveaway, men der er også nogen, der har skrevet i kommentaren. Jeg har like og subscribe, fordi de åbenbart troede, at giveawayen var i videoen. Men det er der nogen, der har misforstået. Men jeg vil lave en giveaway i morgen fredag klokken 19 i morgen, hvor jeg trækker to vinder live. Og det eneste, jeg skal gøre, det er at skrive ned i kommentaren, hvem der sponsorerer mig den her mus. Det er måske rimelig nemt at gætte, men skriv ned i kommentaren, hvem der sponsorerer mig dem her, og så har jeg en chance for at vinde. Så husk at se med. Det kan være, det bliver dig, der vinder i morgen fredag klokken 19. Så husk at se med i morgen. Husk også selvfølgelig at trykke på den der lille klokke og subscribe og like den her video. Men det var det, jeg ville sige. Husk at se med i morgen. Vi ses i næste video.